Og jeg kommer ind fra deres. Hvad skal du med den her? Du har ham over i den lyserøde. Jeg holdt den lige for ham. Hvad for noget? Du skal huske at betale for den, før du bruger for jeg har ikke været inde i deres. Hvor har du så fået jakken fra? Der kom. Ja, det er bare en, der ikke vil så gerne vil betale for en dyr ruskindsjakke, som vi... For det er vores nye mærke her, den her. Du må betale for den, før du går fra forretningen. Jeg har slet ikke været inde i deres. Hvordan kan du så have frakken her? Ham, der står, kommer der med den... Hvordan kan du have den her, hvis du ikke har været inde i forretningen? Han stod her, så højt jeg havde den. Har du taget den fra ham? Nej, jeg holdt den for ham, mens han brugte vand til snørbånd. Han går lige der. Du står midt ude på vejen. Er det ikke Wham? Ja, er det ikke? Musikken? Er det ikke Wham? Nej, det er YouTube, tror jeg det er. Vi er nok nødt til alligevel at have et par spørgsmål, ikke? Altså, er det... Og det er ikke min jakke, jeg har min jakke. Det er din jakke. Har du heller ikke betalt for den her? Købt og betalt i Magasin, jo. Værsgo. Magasin? Hvad gav du for? Det er også en ringkvalitet. Prøv lige at mærke betalt. Der går ikke noget galt med kvalitet. Prøv lige at mærke vores ruskindsjakke i stedet for. Prøv lige at mærke. Hvad har du givet for den her? Den har jeg givet 2.000 kroner for, tror jeg. 2.000 for den her i Magasin? Det er sgu da billigt. Det var da helt utroligt. Hey, udsigt dig. Ja, det går bra, så. Vi går med frugtfer, ja. Bra, tak så meget. Hallo. Jeg kommer herind fra deres. Hvor skal du hen med den her? Hvad fanden? Han tog det. Han? Jeg lover, han gav det. Ni måste betala. Ja, men det var inte vi, det var en gubbe. Han kom och gav oss han kom och gav oss en jacka för han skulle knyta skorna. De vill inte betala. Han, nej vänta, han hade inte betalt den här. Det var inte jag. Hvordan kan du få den ud? Det, hvis du stod med den her i hånden. Jo, men han kom och så kom och så att han skulle och gick han och sen kom du. En kille hade tagit den här. Sen sa han jag måste knyta skorna så gav han inte honom. En gång. Okej, jag kan knyta. Okej. Han kommer så här. Kör bara. Var med jackan. Knöt skorna och sen gick han. Sen kom du. Är det inte bra? Är det inte bra? Ja, det är han. Hallå. Men... Där är han ju. Han är rosa. Jo, jag lovar. Ja, men han snubbar vi bagefter. Ja, han snubbar vi bagefter. I ska betala för den här. Ni måste betala. Hej, kan du inte hålla? Kan man hoppa om hans svar? Vad gör det? Vad tänker du? Han har det. Så är det. Jeg kommer ind for deres. Hvor skal du hen med den der? Ved du hvad, jeg fik en hel... Hvad for noget? Der stod en dreng og siger til mig... Men du skal betale, hvis du... Du skal betale. Ved du hvad? Det er en, der ikke vil betale for varen inde i forretningen, og så bare forsvinder. Ej, nu må I lade være. Ved du hvad? Der sidder en dreng... Er du ved at købe en dreng i jakken? Må jeg ikke godt lige forklare? Der stod en dreng i dag. Men altså, problemet er, at du bare skal betale. Ja, jeg så det nemlig også, og jeg tror også, patienten så det. Så du skal betale. Det kan, vi kan jo ikke have, at alle folk bare kommer og tager vores varer. Må jeg bede om at få lov til at stille spørgsmål? Må det? Er det jo ikke Wham, det der? Hvad? Er det ikke Wham, der spiller? Er det et eller andet? Og ved du, hvad skjulkamera er? Det står deroppe.